Render han rundt med majsen i munden, eller hvad? Ja, jeg tror slet ikke, han har tid til at rende rundt med noget. Jo. Han prøver på at gemme sig med majsen. De må ikke få den. Men det, ja, skal du bare vide, det er slet ikke det, de gider. Han havde en hvid teddy derovre, det var sådan en hund. Jeg var så blev helt, hej, du har teddyer. Men det var så hunder. Han havde sådan på kasserne mærken om, at det der, det var hunder, og det der var hanner. Og jeg synes ikke, han havde ret mange hanner i forhold til, hvad han havde hunder. Nej, men det behøver man jo heller ikke. Nej, altså. Og jeg tror, han var sådan vant til, at folk helst vil have hunderne. Fordi han sådan viste frem, om det var nogle hanner, vi skulle have, at de står dernede. Og sådan en som dem på Falster, der har hentet 10 stykker, de har vel taget blandet, ikke? Altså når de skal sælge dem videre. Det var direkte en dyrehandel, der var kommet og hentet marsvin. Ja. Nu vidste Rita ham der. Og ved du, hvorfor de kender ham? Det er børnenes FFO-leder. No. Ja. Og ham, de havde lånt handen af til Mille. Jeg tror så ikke, Mille har købt det. Jeg tror, Mille har købt det i Kolding, en dyrehandel. Ja. Men tænk så låne en han kan til gratis ud.